Ja, jeg ved jo godt, at det er lidt træls, at vores Spanien-tur blev aflyst. Men så er det jo godt, at vi kan tage på skovtur i stedet for. Juppie! Jeg elsker skoven. Og jeg har taget mit USB-mikroskop med, så vi kan zoome ind på regnorm. Har I alle sammen husket at læse folderen med alle reglerne på udflugten her? Jeg har læst den 2 gange for at sikre mig, at jeg har fået det hele med. Oh my god, jeg har lige lagt et billede op af min bryster, og Brian han har kommenteret en savle emoji-smiley. Jeg synes bare ikke, at mine bryster de ser lige så store ud, som de gør i virkeligheden. Så jeg besluttede mig for at gøre dem større. Ej, det lyder altså som en virkelig god idé. Jeg har også overvejet at gøre min hage lidt længere. Jeg synes, det ligner en anden rumpe. God idé. Og Eva, så kan du jo måske få lavet din monobryn. Nå, børn. Så er vi landet helt ude alene i vildmarken. Og nu starter vores overlevelsestur. Jeg vil bare lige sige, at jeg har været spider i 10 år og har fået 10-årsmærket. Wow, Lars. Der er virkelig ingen, der har ringet din snittestang op. Nej, hvorfor overhovedet snit en pind, når du bare kan købe en færdig? Kan man det? Så. Vi skal nok finde ud af, hvordan man mest ufarligt snitter en pind. Men nu skal vi ind i skovbrynet og finde vores lejrplads. Det er vigtigt at finde et sted, hvor der er mos. Ja, og så kan vi finde en masse gren og bygge en seng. Du kan også tage din tryllestav frem, og så trylle dine dårlige idéer væk. Ja, den var god, Rita. Så børn, så går vi. 1, 2. 1 og 2 og 1 og 2. 1 og 2 og 1 og 2. Nå, møgunger, så er det her, vi skal sove i nat. Det her, det bliver vores lejrplads. Og lad mig gætte, skal vi så selv bygge vores telt? Selvfølgelig skal I det, Rita. Og dem, der først er færdige, får snobrød før de andre. Hurtigt! Skal vi starte med at flytte skovsnegle og orme, så vi ikke skal ligge oven i dem? Ej ja, det er dyreblæreri. Det er sgu da endnu mere synd for mig, at jeg skal ligge oven på dem. Værsgo, piger. Her er jeres hus for i nat. Skal vi alle tre ligge oven på det der? I skal selvfølgelig lige slå den op. Jeg kan ikke engang finde ud af at binde min egen snørebånd. Hvordan har du tænkt dig, at jeg skulle slå et helt telt op? Hvad skal vi overhovedet slå med? Piger, hvis det er, så vil jeg gerne hjælpe jer med at sætte teltet op, for vi er allerede færdige, og vi har allerede spist snobrød. Okay, whatever, bare gør det. Men derfor betyder det ikke, at vi vinder alligevel. Okay. Sådan. Ja, så må det godt gå igen. Okay, vi ses. Det er godt nok et lille telt. Ja, hvordan skal jeg overhovedet få plads til mine bryster derinde? Jeg ved ikke, hvad I har tænkt jer at gøre, for jeg skal ligge sådan her. Hvordan skal jeg få plads til min kosmetiktaske herinde? Jeg nattetisser altså virkelig meget. Jeg vil gerne ligge tæt på døren. Ja, og jeg snakker i søvn, men det er jo faktisk jeres problem. Er der slet ingen af jer, der tænker på mine store bryster, som er det største problem? Jeg kan ikke engang ligge på siden, uden der kommer buler i taget. Nå. Der er der vist nogen her, der har fået styr på friluftslivet, hva'? Vi laver bål hen ved Kagen Bond, hvis I har lyst til at få nogle skumfiduser. Ej, det vil vi gerne, for vi går nemlig i 0. B og synes, at skumfiduser med Mariekiks er noget af det fedeste. Ej, er det også Mariekiks? Ti stille, Eva. Ah. Hov, Rita. Den har du da vist bagt lidt for længe på, hva? Det er en Tinder-joke. Ej, min den er bare perfekt. Den er ikke engang blevet brun. Jeg tror også, det er fordi, den skal ind i bålet først. Ej, hvor er det barnligt det her. Hvad siger I til, at vi synger, vi har lejrbål her? Jeg elsker den sang. Den minder mig om min sommerferie.
Det var jeg heller ikke i tvivl om, da jeg lå på Mallorca med en gin and tonic, at du sad helt alene uden skov og sang bålsange. Vi har lejerbål her mellem stammer og træer. Det er Mexikos land og en modig mand. Han kan klare fortsættes. Og Louise's bryster, de er virkelig pæne. Lars, lad lige være med at kigge så meget.